Hej Isa. Velkommen til Uddannelse og Identitet. Ifølge Isa. Ude og spørge nogle unge mennesker om, hvordan det er med deres uddannelse, og hvad det har gjort ved dem. Så, der er en der. Hallo. Hvor gammel er du egentlig? Jeg er 18 år. Nå, er du så i gang med en uddannelse? Det må du da være. Jeg er begyndt på en erhvervsuddannelse. Erhvervsuddannelse? Ja. Ja, okay, erhvervsuddannelse. Hvad vil du så gerne blive, når du er færdig med det? Jeg er ikke helt sikker. Jeg valger lidt mellem tømrer og murer. Okay, så. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg kan lige sådan, det der med, at man bare kan bygge huse og bygge store bygninger, det har jeg altid været fascineret af. Ja, hvad har det gjort ved dig som person? Det har ikke gjort så meget. Det har... Og blevet bedre menneske? Ja. Eller... Ja. Jeg er 17. Køn. Jeg er en pige. Uddannelse. Jeg er i gang med gymnasial uddannelse, Hvorfor det? fordi min far godt vil have, at jeg bliver læge. Din far vil gerne have, at du bliver læge. Altså, jeg vil også gerne være læge. Ja, yeah, right. Det vil jeg gerne. Mm-hmm. Det vil jeg gerne. Jeg skal nå bussen, må jeg godt gøre det? Nej, hallo. Inden fra hjertet. Lige der. Hvad vil du så gerne være? Læge. Kom nu. Okay, Din far har manipuleret med dig. Kom. okay, jeg vil godt være skraldemand. Må jeg godt gå nu? Skraldemand? Det er altså stor forskel fra læge, hva'? Ja. Smide hjerter ud og sådan noget. Jeg skal virkelig gå nu. Hej. Det var et dårligt eksempel. Det er ikke okay. Man skal vælge ud fra sit hjerte. Undskyld. Må jeg stille nogle spørgsmål? Jamen, jeg har lidt travlt. Hvor gammel er du? Jeg er 22 år. Hvad er du så i gang med uddannelsesmæssigt? Jeg er i gang med at uddanne mig til ingeniør. Så du er på universitetet? Ja. Universitetet, mener jeg. Ja, lige præcis. Hvad har det gjort ved dig som person? Altså, det er jo meget hårdere nu. Man skal stå op selv hver morgen, fordi jeg flytter hjemmefra. Okay. Ja, Okay. ja, det gør det helt meget hårdere. Kan vi lige stoppe? Undskyld. Men hvad har det gjort ved dig som person? Ikke hvad det har gjort ved din hverdag. Jamen, ja, det er gjort så meget. Er du sådan en rigtig sådan en hård businessman? Ja, altså jeg vil gerne være massemillionær, når jeg bliver stor. Så for dig handler det bare om pengene? Ja. Er det bare lykken for dig? Ja. Så penge det er bare alt for dig? Lige præcis. Det er jeg måske ikke enig i. Nå. Altså, jeg mener bare ikke, penge er alt. Du kan da ikke købe dig til kærlighed. Nej. Jeg har ikke brug for kærlighed. Penge er lykken. Så du ender bare som sådan en alene mand. I et kæmpe stort hus, helt alene. Det er dig ikke selv. sikkert. Men jeg vil være lykkelig som det. Ja. Tak for dig. Vi ses så. Hej. Vil du godt svare på nogle spørgsmål, jeg lige har stillet dig? Ja. Okay, så lad os gå i gang. Hvor gammel er du? Jeg er 22. Hvad er du i gang med lige nu, sådan uddannelsesmæssigt? Jeg er lærerstuderende. Interessant. Så du er på gymnasiet? Ja, det er jeg. Ja, det er jeg. Okay, hvordan er det sådan? Studiet? Ja. Det er godt. Er det bare det, du har at sige? Det er godt. Jamen, det er spændende. Jeg har jo selv valgt det. Det er da godt. Vi har oplevet mange, der ikke selv har valgt det i deres forældre. Det er jeg rigtig glad for at høre. Ja. Er dine forældre så helt med på den? Ja, de selv lærer, så det er de. Hvordan har det gjort dig som menneske at blive sådan begyndt på lærer med alt det der med børn og sådan noget? Kan du godt lide børn? Ja, det er derfor, jeg har valgt at blive lærer. Hvorfor ikke pædagog? Jeg vil gerne være lærer sådan for. Det var ikke en særlig god begrundelse. Hvorfor ikke pædagog? Fordi jeg godt vil være i en skole og undervise. Undervisning. Interessant. Ja, kan vi godt stoppe snart? Jeg skal nå noget. Hvad hedder du? Det er lige meget, jeg skal nå noget. Okay. Det var alt for i dag. Ja, det var alt for i dag. Ej, det klipper vi bare før.
Det klipper vi fra. Det her, det var alt for i dag. Det var rigtig interessant, fordi der var så mange forskellige personligheder. Og ja, alt det der med nogle gange forældrene har bestemt. Kunne I høre det? Vi ses næste gang.